Så er det blevet tid til årets første haveupdate. Det er den 1. april 2013. Og vi kan lige starte herinde i drivhuset. Så der. Der er noget spinat og noget vejbred. Og en enkelt lille brændel. Det er noget, jeg så sidste efterår. Og vejbredden er faktisk noget, jeg har taget herfra. Nogle frø, jeg tog fra en plant, der stod herovre ved huset. Og prøvet med den, og det virker rigtig godt. Det kan man sagtens, man kan spise det i salater, eller man kan lave det om til te. Jeg ved, det der naturdrosje, de har det som te. Ja, det er jo bare at tørre det. Her der har jeg to baljer, der ser ud som om, de er fyldt med blade. Det er de også. Men nedenunder der, der er der under. I den her første, der har jeg lige, det er i forgårs, tror jeg nok, for 2 dage siden, der såede jeg koriander i den der. Som et forsøg herinde i drivhuset, der er rigtig varmt, det er skide godt. Og i den her, der har jeg vild rucola frø, som er købt hos urtegardneriet.dk. Det var ikke noget plok, jeg har ikke noget med dem at gøre ellers. Og her der har vi persille fra sidste år, og i de bare områder her, der har jeg sået ny persille, så må vi se, om der kommer noget op der. I den her, der er der timian, som jo bare går fuldstændig amok. Jeg ved ikke, om man kunne se det på billederne på nogle af de andre. Der er timian, den er også kommet over i dem, så det går bare fuldstændig amok. Og purløg og de der to små dimser der, dem tog jeg faktisk fra den her balje, som man ikke så godt kan se lige nu, og transplanterede dem herover. Og det ser ud som om, det virker bare skide godt. Det har jeg gjort for måske en uge siden eller et eller andet. Så de klarer sig rigtig fint. Altså det er kun, når det er rigtig godt solskinsvejr her, jeg tager coveret af. Og coveret, det er bare sådan noget filter, du jeg har købt nede i Harald Nyborg for ingen penge. Sådan noget her, og det holder utrolig godt på varmen. Når jeg kommer herud her lige og tager coveret af, så kommer sådan en varmebølge op i hovedet på en. Så det holder altså virkelig godt på det. Nå, og så er der lidt, når jeg er alle de spande her i øvrigt. Jeg har tænkt mig at prøve med nogle kartofler. En gang imellem, så spiser jeg lidt kogte kartofler, og dem har jeg tænkt mig at prøve at smide nogle lækre kartofler i et par af dem, og se hvordan det bliver. Og udover det, så skal jeg bruge dem til, når det bliver rigtig sommer, så tager jeg jo baljerne ud, og de der, dem vil jeg bruge som store urtepotter til tomater i år. Jeg har nogle tomater startet indenfor, det gør, vi skal gå ind og se på dem lidt senere. Men lad os lige prøve at hoppe udenfor, fordi jeg har prøvet noget nyt sjovt her. Prøv lige at se der. Et forsøg, jeg har kastet mig ud i, hvor jeg har lavet et lille mini-drivhus, du kan se. Det er sådan et cover her. Jeg har lavet til bare nogle gamle brædder, som jeg har smækket sammen og lavet et lille fald på, så vandet kan komme af, når det sker. Og så har jeg har lige installeret det nu her og sat det ovenpå. Prøv at se her. Lagt det ovenpå her. Så må vi se, hvordan det bliver. Der er lidt. Det er noget salat af en art. Jeg kan sgu ikke huske, hvad det er, men jeg har det stående på computeren, som jeg så sidste år. Og hvis jeg stikker fingeren ned i og prøver at gøre det her lige før, der er jorden faktisk hård, når jeg kommer sådan en centimeters penge ned. Så nu må vi se, hvordan det bliver. Det bliver altså lidt interessant, fordi så kan jeg jo starte salat en hel del tidligere. Det vil være fedt. Ja, og alle mulige andre ting. Og her det er bare bedene, som de er uændret fra sidste år. Det er spinat, så der kommer sikkert noget spinat her i løbet af foråret. Og det der, prøv lige at se, det er helt sindssygt. Jeg kan ikke huske, at det er kohlrabi eller glaskål eller sådan et eller andet. Den har bare holdt for vildt, altså. Jeg ved ikke engang, om den er. Og den er lidt mushy nu, men stille, ikke? Det har været hård vinter, så. Og ærterne, og så bare resten dernede af de der. Jeg har faktisk ikke været så meget for de her hindbær. Altså bare fordi, jeg ikke får taget mig sammen til at spise, men jeg kan godt være, at jeg lige skulle klippe dem ned og så se, om jeg gider det i år. Og ja, og resten. Jeg har tænkt mig at forspire stort set alt i år af de lidt større ting, fordi jeg synes, det giver en utrolig dårlig udnyttelse af bedene, når sidste år, der havde jeg over i det næstsidste bed der havde jeg rødbeder, der kom måske 5-6 planter op, ikke, ud af 14 eller whatever, som jeg havde sået, og det er lidt spild af plads, ikke, så jeg vil forspire i år, så gør det på den måde. Så nå, men jeg slukker lige en gang, og så tilbage om et splitsekund, når vi er indenfor. Så er vi kommet indenfor, og her der står der 3 forskellige slags tomater i et improviseret mini-drivhus. Jeg vil lige se, om jeg kan åbne en gang her. Det kan jeg godt. Og det er bare toiletruller, der er halveret, så jeg er kommet noget jord i, og oven på jorden, altså bare min egen jord, og så oven på jorden har jeg kommet lidt savsmuld
for at holde på fugten. Og det ser ud som om, det virker okay. Nu har de kun stået her. Hey! Ej, hvor sjovt. Prøv lige at se det. Ej, hvor grineren. Hvad fint. Nå, der er en, der synes, den skal ud den vej. Det er godt nok sjovt. Perfekt. Nu må vi se, om det kommer til at virke. Det ser ud som om, at de gerne vil ud i hvert fald. Så må vi se, hvordan det kommer til at virke. Og så dækker jeg dem lige med sådan to tomatbakker der. Sådan. Lad os lige gå ind og se på det hold, jeg har haft kørende, som jeg lige har priklet om. Jeg har nemlig prøvet noget skæg i år. Jeg har læst nogle artikler på nettet og sådan noget, og prøv lige at se der. Der hænger jo et neonrør, eller hvad sådan noget hedder, lysstofrør, som jeg prøver. Og det skulle nemlig give nogle solide, ikke så ranglede planter, så det håber jeg kommer til at spille. Og det her, det er også... hvad er det her? Det er tomater hele. Nej, ikke den der. Det er en rødbeder. Jeg kan se, at den er, der er kommet. Måske den anden er kommet op. Den første, den døde, fordi da jeg tog dem ud, da jeg priklede dem over. Nej, da jeg tog dem ud, efter de havde spiret, der var de for tæt på lampen, så tror jeg, den blev svitset. Men resten ser faktisk ud som om, at de klarer sig okay. Jeg er lidt i tvivl om det der, om det er en tomat, eller om det er noget ukrudt, der kommer op. Så, men nu må vi se. Og jeg har gjort det samme trick med savsmulden her. Det virker altså ret godt. Så nu må vi se. Så forhåbentlig giver det tomater til sommer. Det var alt for den første haveupdate i 2013. Ha' det godt.